er det kun mig, der ikke orker flere tilfredshedsundersøgelser? Det er jo helt absurd, altså. Jeg fik et opkald fra Pernille fra Naturenergi. Jeg vil bare lige høre, om du er tilfreds med at have Naturenergi som din elleverandør. Jeg vidste ikke, jeg havde Naturenergi. Jamen, er der nogen af jer, der er utilfreds med jeres strøm? Det er jo strøm, altså. Folk, der er utilfredse, de ringer vel selv ind? Der er der ingen, der sidder der i bælmørke, er der det? Det er godt nok mørkt og koldt her nu. Og nu håber jeg snart, at Pernille hun ringer, så vi lige kan få rettet op. Og her er det. Der er ingen nedre grænse for, hvornår de må forstyrre. Jeg sendte en mail til min mobilselskab og skrev, hej, er det korrekt, jeg også har fri tale i udlandet? Så svarede de tilbage, hej, det er korrekt. Så skulle man mene, at den var lukket der, og alle var glade og tilfredse. Men nej, jeg modtager efterfølgende en mail fra dem. Jeg skal tage med her engang. De skriver, kære Kasper Gros, vi skriver til dig, fordi du for nylig har fået svar per mail fra CBB Mobils kundeservice. Vi vil meget gerne vide, hvordan du oplevede den service, du fik i svaret. Når du klikker på linket herunder, kommer du til en tilfredshedsundersøgelse med 7 korte spørgsmål. Jamen, et kort spørgsmål må der aldrig afføde 7 nye korte spørgsmål. Det stopper jo aldrig så. Jeg svarede på deres undersøgelse, men jeg kunne ikke lade være med lige at sende dem en mail den anden vej, hvor jeg skrev, kære CBB, jeg skriver til jer, fordi jeg for nylig har svaret på 7 spørgsmål. Jeg vil meget gerne vide, hvordan I oplevede mine svar. Når I klikker på linket herunder, kommer I til en tilfredshedsundersøgelse med 49 nye korte spørgsmål, hvor I bedes evaluere min evaluering. Ja, og det hjalp faktisk, jeg har ikke hørt fra dem siden. Det samme med de her brugeranmeldelser. Det er jo fint nok, når man kommer til en ny by, man kan se, hvor ligger der en god restaurant. Men der er også nogle af de her brugeranmeldelser, jeg tænker, hvor får folk tiden fra? Altså, vidste de godt, man kan anmelde Storebæltsbroen? Det er det mest ligegyldige internettet nogensinde har set. Den klarer sig ret godt. 4,3 ud af 5 stjerner. Baseret på 3.340 anmeldelser. Jamen, der er en her, Anton, der har givet den 5 stjerner med anmeldelsen. Den er jo ligesom, den skal være. Lukas har givet den 1 stjerne med anmeldelsen. Den var lidt langtrukken. Langt... Det er jo ikke en bog. Det er en bro. Hvis der havde været kortere, hvor du kørte i vandet, din idiot. 1 stjerne, det er da ikke fair. De ting, vi diskuterer på nettet. Altså, jeg fandt en opskrift på noget brownie, og ser, at der er 141 kommentarer på brownie. Det er det mest ligegyldige. Altså... Annette her skriver, hvad sker der, hvis jeg erstatter valnødderne med hasselnødder? Har I noget bud? Fordi jeg har sådan en lidt crazy teori om, at de steder, hvor man vil have tænkt, det smagte af valnød, der vil man nu tænke, det smager af hasselnød. Det er et sats herfra, det er et sats. Så er der Ida. Hun er sådan lidt crazy. Prøv at putte Oreo i kagen i stedet for valnødder. Det smager fantastisk. Ja, hun gør det bare. Og så er der en, der svarer til det. Det har jeg desværre ikke prøvet. Du skal da ikke skrive, hvad du ikke har prøvet. Det er da ikke erfaringsudveksling. Det har jeg heller ikke prøvet. Jamen, det... Jeg har ikke hældt en død krage i, blot tør en ting. Det er da ikke erfaringsudveksling.